Book 2 5 5 Lande og sprog. Lande og sprog. John er fra London. John er fra London. London ligger i Storbritannien. London ligger i Storbritannien. Han taler engelsk. Han taler engelsk. Maria er fra Madrid. Maria er fra Madrid. Madrid ligger i Spanien. Madrid ligger i Spanien. Hun taler spansk. Hun taler spansk. Peter og Martha er fra Berlin. Peter og Martha er fra Berlin. Berlin ligger i Tyskland. Berlin ligger i Tyskland. Taler I begge to tysk? Taler I begge to tysk? London er en hovedstad. London er en hovedstad. Madrid og Berlin er også hovedsteder. Madrid og Berlin er også hovedsteder. Hovedstederne er store og støjende. Hovedstederne er store og støjende. Frankrig ligger i Europa. Frankrig ligger i Europa. Egypten ligger i Afrika. Egypten ligger i Afrika. Japan ligger i Asien. Japan ligger i Asien. Canada ligger i Nordamerika. Canada ligger i Nordamerika. Panama ligger i Mellemamerika. Panama ligger i Mellemamerika. Brasilien ligger i Sydamerika. Brasilien ligger i Sydamerika. Vær venlig at gå ind på www.book2.de for at se bøgerne og for at downloade den sidste nye version.